Oh no, it's gonna. I mean, it's the man of those. Yeah, it is. It's true. Hvad så med du? Lyder det godt? Jeg laver lige hullet lidt større. Sådan der. Det er lige der. Wow! Det er skøjt, det må være. Kom igen. Hvor er det så? Jo, jeg kan lige være det. Jeg kan ikke finde ud af at trække det ind. Hvad skal jeg sige? Hvad så fæsser? Hvad så fæsser? Okay. Jeg kan se lille Gustav 2. Lille Gustav 2. Oh my god, fuck, det er knæppet. Skønne, Terry. Skal jeg sige. I like trains. Tag det sidste. Nej, jeg vil have noget af det. I like trains. Hvad skal jeg sige? I like trains. Fuck, det var godt. Sige, den Johnny Christ har sagt, så får han så også. For reals. For reals. Skal jeg sige, hvad skal jeg sige? I'm Johnny Christ, for reals. Ja. Yeah. I'm Johnny Christ, for reals. Oh my god. I'm driving, I'm the driver, I drive. I'm the driver, I drive. I'm Johnny Christ, for reals. Fuck the little god.